det der. Yes, mand, jeg fik den. Fuck, hvor går den, mand. Helt op i luften. Ja. Åh, den Oh, der er hold, hej. I dag skal vi ud og se tun ude på Øresund, og der er kommet masser af dem efterhånden. Det vil man sige. Jeg tror, der er flere nu, end der nogensinde har været før. Ja, og det er simpelthen sådan, at man kan tage ud, og så kan man nærmest give garanti for, at man ser springende tun i massevis. Ja, vi plejer at sige, det ligger mellem 90-100% sikkert, at man ser nogle tun på tunsafarierne. Vi har ikke haft en tur endnu, hvor vi ikke har set tunen i hvert fald. Vi har de seneste 5-6 år set, at tunen er kommet tilbage i Øresund. De har været væk siden midt i 60'erne, men er kommet tilbage i enorme mængder. Og hver år, de har været her, er der kommet flere og flere og flere. Og i år kan vi meget tydeligt se, at der er kommet endnu flere. Det er kæmpe flokke, vi ser derude i forhold til de andre år, hvor jeg skulle søge lidt efter dem. Og når vi finder dem nu, der er simpelthen så mange fisk, så det er en helt utrolig oplevelse. Vi var ude og skulle lave nogle billeder, nogle film. 5-6 mand på båden, et par fotografer. Og vi rendte ind i en kæmpemæssig stime. Og jeg ved ikke, hvor mange individer der har været, men vi så fisk springe måske et eller andet sted mellem 500 og 1000 gange på halvanden time, hvor vi lå derude. Og vi sejlede væk for det, fordi at vi var vi skulle i havn, men det blev simpelthen bare ved og ved og ved og ved. Enorme mængder af fisk. Ja, hornfisk og makrel, og man ser dem springe fri af vandet i tide og utide. Nogle gange 12-15 individer ude af vandet på én gang. Det, jamen, altså, når vi ligger og holder båden i stimen, så de ender ikke, vi er der. De må have så travlt med at jage, så de er fuldstændig ligeglade med, at der ligger et stort skib. De springer nogle gange 5 meter fra båden. Nogle gange, den måde, man skal se fiskene på, det er, at man ser en hornfiskestime, der simpelthen bliver jaget ud af vandet, og så kommer der en kæmpe trykbølge bagefter, og så kommer tunen og snupper dem. Ja, og nogle gange ser man dem ligefrem springe med fisken i munden. Det gør man lige præcis, og det er fordi, de jager de hornfisk, og så slår de ind i dem for at gøre dem konfus, og så vender de rundt og snupper byttet, der ligger stille i vandet bagefter. Så derfor ser man, at når de har de her spring, så bliver hornfisken slået med op i luften, hvis ikke de har dem siddende i munden. Det gode ved det er, at vi ser dem faktisk helt nede fra den havn, vi sejler ud af i Helsingør, og så en 3-4 sømil nordpå. Så nogle gange har vi sejlet 10 minutter, før vi ser de første fisk. Nu er der efterhånden ved at være så mange tun i Øresund, så I begyndte at afholde tunsafarier. Og hvor sker det fra? Jamen, vi sejler fra Helsingør, Kulturhavn fra Havnegade, og det er typisk med det skib, der hedder Havstrygeren. Og vi sejler på udvalgte dage. Man går ind og tjekke kalenderen med afgang kl. 10, 12, 14, 16 og 18. Og de her ture, de har halvanden times varighed. Vi har så lagt en halv time imellem hver tur, hvis nu man lige har lyst til at kigge lidt mere, eller det tager lidt længere tid at komme hjem, eller noget af den stil der. Men halvanden time skal man regne med, at turene varer.